Hej så sammen, det er Hamon her, og i dag vil jeg gerne præsentere for et nyt spil, som hedder Super Mario Galaxy 2 til Wii. Og da jeg spillede 1'eren, så gav jeg jo en 10 ud af 10, og det gav jeg en god grund jo. Fordi jeg havde forventet jo, at der ville komme en 2'er, og at den ville blive meget bedre. Selvfølgelig er der ikke sådan en decideret online del, men det gør ikke noget, fordi den her spil den er faktisk meget god. Men da jeg købte spillet, så kom der sådan en slags DVD-manual til nogle forskellige tips og tricks, og hvordan man bruger spillet, eller hvordan man kommer ind i gang med spillet, sådan det studerer. Og så kom der også sådan en slags manual til, hvordan man gør de forskellige ting. Jeg synes nu, det var lidt plat, hvis man kan kalde det, fordi at dem, der har spillet 1'eren, kender garanteret det der spil jo, og de kender også garanteret, hvordan man spiller deres spil. Men til de nyankomne, så skal I i hvert fald være meget rolige, fordi at uanset hvad, så kan I i hvert fald ikke gå helt galt med det her spil, fordi at det viser for alt, næsten alt, hvad der sker i spillet. For eksempel nogen omkring, hvis man dør hele tiden, så kommer der en eller anden form for spøgelse frem, som hjælper dig med det hele. Men du får ikke en stjerne ud af det faktisk. Du får en sådan bronzestjerneagtig ting. Men det kommer jeg ikke til at vise i den her video. Det jeg gerne vil vise jer, det er en form for anmeldelse, fordi jeg har tænkt på at lave en form for, hvad kalder man det nu? Let's Play hedder det. Hvor man spillet samtidig med, at man kommenterer på det, sådan bane for bane. Men det gør jeg så ikke hele igennem det her spil her, fordi jeg tror ikke, jeg har tid til. Men jeg vil komme igennem nogle af de levels, som jeg synes i hvert fald er sjove at prøve, når man skal gøre gang med spillet. Og så til allersidst, så kommer jeg i gang med at sådan decideret anmelde spillet, hvordan den er. Og så giver jeg også en stjerne, men I kan sikkert nok regne ud af, at det vil give den 10 eller sådan noget den stil. Men den her video her, den her anmeldelse faktisk, den kommer ikke til at blive kun i én video, fordi at jeg har jo optaget rigtig mange scener omkring det her, så derfor kommer det til garanteret til at tage nogle del videoer. Så jeg håber, I kan vente til den tid, så ser vi, hvad der sker. Så lad os bare komme i gang. Jamen, så starter vi her. I den her spil her, i toren, der starter man ikke ligesom fra begyndelsen af, som man gjorde ved 1'eren. Her starter man måske før, altså den her spil, foregår måske før den første spil, hvis du forstår, hvad jeg mener. Og som I kan se, så starter den først i en 2D-verden, hvor man skal samle de her starbills, og så skal man køre rundt omkring. Og det her spil, den handler jo igen om at redde Peach, men det kan I så se mere om lige om lidt. Og nu vil jeg gerne lige prøve at kommentere på, hvad jeg tænkte på i de forskellige situationer her. For eksempel her, så troede jeg, at man skulle gå igennem den der, hvad kalder man? Røret her. Man skulle gå igennem røret. Men nemlig skulle man så ikke alligevel. Men når man kører videre, så finder man ud af, at den der lille Luma-ting der, den kommer hen til en. Og først, når man tænker på de der tegn, der så står man og siger trækker en trækker kryds, trækker en trækker kryds, spørgsmålstegn. Og nu ved man ikke, hvad han siger, men det er alligevel sjovt at se. Nu har så lært at snurre rundt. Wahoo, hvor er det. I kan se, Yahoo! Jeg kan endnu, der er en af de der stjerner, der. Og nu kan vi se, at det bliver sådan lidt træagtigt nu. Hvad er det for en skøn musik? Jeg har også opdaget, man, at der er sådan en kæmpe, kolde, enorm psykopat-bowser, som bare træmmer rundt omkring. Og det første, man tænker, det er nok, what the f*** laver han lige der, man? What the fuck laver han? Han smadrer bare det hele. Nå, men jeg er måske dårligt til at kommentere på det her. Nå. It's me, Mario. It's the power of the spars, the only nightmare. What the hell? Peach, hvad laver du derovre? Kom tilbage. Kom herned med dig. Du skal altid blive kidnappet, og så skal man altid redde hende. Nå. Jeg har allerede reddet hende 20 milliarder gange, og det gider man ikke mere. Det er ikke noget kick for once. What? What?
Okay. Jeg tror, jeg kan lave sådan en gigkage til dig. Altså. Og læg mærke til, at han kan flyve. Hvordan helvede er han lært at flyve lige pludselig? Nå. Jeg kunne bedre lige, hvor han kunne... Ja, bare poppe. Nå. Men som I kan sige, så er man sådan kommet i en 3D-verden nu. Og jeg synes, jeg faktisk er en god fremgang. Først så starter man i 2D, og så kommer man over til 3D bagefter. Det var så meget sjovt. Hvor er der så overfu? Oh, mas bluma! Okay. Jamen. Umiddelbart så skal vi redde Peach igen. Og det vil hjælpe os med at få fat i den der stjerne, der er i sit ende med banen. Nå, nu begynder vores allerførste level, hvor man skal få fat i den første, allerførste stjerne. Jeg er stræn inden klar. Kom så. Jeg må lige bare kan fly. Godt så. Den første bane, så blev man introduceret til mange af de forskellige ting her. For eksempel, hvordan man hopper mod Goomba og sådan noget der. Og det synes jeg faktisk var lidt plat, fordi at... hvis man har spillet etteren, og hvis man slet ikke har spillet, så burde man allerede vide i forvejen, okay, hvordan man slår en Goomba, altså. Det burde I være vide. Og som I lagde mærke til før, så var Yoshi med i den her. Men han er ikke med i den her bane. Den viser jeg til en anden gang. Jeg lige altså faktisk om nogle minutter i hvert fald. Her er sådan den allerførste ekstra liv her. Se, som I kan se, det er den allerførste skærm-tip-ting. Og ja, den handler om, hvordan man kan slå en Goomba. Nu vil jeg gerne have lige vist jer, hvordan man gjorde det. Altså, hvordan den fungerede. Og som I kan se, så er den virkelig, virkelig enkel. Altså, den viser, hvad man skal gøre. Som man ikke vidste i forvejen. Altså, jeg tror, uanset hvad, så burde nok et særligt barn vide, hvad man skal gøre. Altså, enhver, som har spillet Mario, som nok de fleste af jer, burde kende, hvordan man slår en Goomba. Altså... Nå. Men videre mig også. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes alligevel, at... Jeg synes, det er vigtigt at samle de der Star Bricks, fordi man kan virkelig få brug for dem. Især når man skal kæmpe mod forskellige typer fjender. Og så gør jeg det ikke alligevel. Oh yeah. Åh. Dårlig Yoshi. Oh yeah. Nu skal vi følge efter den der stjerne igen, Luma ting. Men først så tænkte jeg bare, det gider jeg ikke, jeg vil lige følge min egen vej. Så tænkte jeg, hvorfor ikke lige prøve at udforske lidt mere. Så prøvede jeg lige at komme op på min egen måde, i stedet for at udnytte de der ting der. Bare for at gøre det med lidt mere udfordrende, så tror jeg. Juhu! Og nu vil I sikkert synes, at det er virkelig lamt. Men jeg kommer til at dø i den allerførste level. Godt gået, Harpen. Det der, det er virkelig det dårligste nogensinde, jeg har set i hele mit liv. Det er det... Eller det er for mig. Men jeg, det dårligste, jeg nogensinde har gjort. Altså, så svær er den heller ikke. Det er nok bare mig, som er virkelig dårlig til at spille lige nu. Min anden ting, jeg gerne vil vise jer, det er en form for ekstra bane. For i hver level er der sådan en, nemlig. Og hvis man smadrer alle de der fjender,
så kommer man til at få 3 ekstra liv, og det kan man jo få brug for. Det er snart gode jo, hvis man kan nå med tid. Det er ikke altid i alle de der ekstra baner der, hvor man får sådan en regnbue-stjerne. Nogle gange skal man være nødt til selv at smadre dem. Men tiden går sig selv, og så kommer man tilbage igen, når man startede. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg kommer til at kludre lidt i det nogle gange. Så jeg kommer til at spole lidt frem i det her. Så jeg kommer nok til at lægge mærke til, at jeg spoler virkelig frem lige nu. Som I ser ud, så spoler jeg frem, fordi jeg ikke gad at vise det hele. Fordi jeg døde virkelig mange gange. Måske var den der spole frem video lige før, der var jo lidt for hurtigt, men tro mig, I gad ikke at se det. Det var virkelig kedeligt. Jeg tror, jeg var død omkring 10 gange eller sådan noget, bare for at få fat i den der ekstra stjerne, I så lige før. Og den der ekstra stjerne, I så lige før, det var faktisk en stjerne, som en kometstjerne. Så for hvert level er der sådan en slags ekstra stjerne. Og hvis man får fat i kometen, så kan man få en ekstra stjerne igen på den måde. Det ved jeg, at man laver sådan forskellige udfordringer i hver level. Prøv at lægge mærke til, hvad det kommer sådan lyd ud af den der baby-ting der. Man kan høre, at den laver det der knirkelyd, og det er faktisk meget sjovt egentlig. Die, bitch. Men i virkeligheden så tænker jeg, hvad har han nogensinde gjort, hva'? Altså, det eneste han har, det er en Starbix. Kunne ikke bare sige, okay, jeg vil gerne give dig en Starbix, og så er jeg bare glad for det. Jeg kunne ikke bare gøre det. Og så er vi slukket for alle de der ting. Det vil tage 20 gange hurtigere. Vi er døde nu, mand. Sådan der. Sådan der. Nu er nemt nok. Du er den fejlede første level. Woohoo for det. Woohoo. Oh yeah. Tillykke, du har lavet på den første level. Woohoo. Kommer nok til at lægge mærke til, at lige om lidt, så viser jeg, hvordan alt det her system, det fungerer. Og nu tager vi jo ikke tilbage til den der Starship igen. Nu tager man til en hel planet, som er en eller anden form, som kan væse sig af en eller anden mærkelig grund af stjerner, tror jeg. Åbenbart så er den der lille stjerne der, bossen over alle stjerner, tror jeg. Eller sådan noget, det er stil i hvert fald. Men ja, han snakker bare omkring, at okay, vi skal redde Peach, og vi skal slå et andet monster der, og vi skal få fat i alle de der stjerner der. Og hvis man får fat i de stjerner der, så hjælper man personen der og så videre. Ejo! Så ja, nu tænker jeg bare, hvad skal jeg trykke på? Men uanset hvad, så så du skal bare trykke på et eller andet, det er lige meget faktisk. Men jeg synes alligevel, at det var lidt ringe at lave det her, altså jeg tror det var måske for at lave det lidt sjovt. Sjov. Altså jeg mener, man er enten nødt til at sige, that's right, eller yes. Og uanset hvad, så kommer det samme alligevel, og så der er ingen sådan decideret ændring i det. Sådan der. Nu kommer det til at ligne Luigi noget mere, selvom der står et M ved hatten, men altså, jeg synes nu mere det ligner Luigi. Synes jeg i hvert fald, jeg ved ikke, hvad I synes. Jeg nok har aldrig set et menneske med et grønt skæg og grønt hår. Eller, jo, grønt hår måske lidt, men altså, ikke grønt skæg. Det er i hvert fald sjældenhed. Men nu vil jeg gerne lige vise jer, hvordan alt den her system fungerer. Altså som I kan se, så skal man ikke gennem forskellige baner, eller man skal ikke gå igennem
forskellige dele af selve planeten nu. Nu har det sådan en form for kort, man kan gå over, og det er faktisk mere overskueligt nu. Så hint hint, grøn stjerne. Ja, men ja, nu vil jeg gerne lige vise jer, hvordan man får Yoshi for første gang. Så, men det kommer lige, det viser jeg næste gang. Så vi ses i næste video.